Så er jeg hjemme igen og været Lidl. Jeg vil lige komme ind ad døren og lave en video bagefter, sådan en Lidl haul. Lige nu skal jeg lige ind ad døren og have mit tøj af og sådan noget. Jeg købte for en 230 kroner. Jeg fik en masse ting. Det var først to. Der er 6 liter cola her. Og oliven og alt muligt. Og mælk, en liter mælk. Lad os få noget af det tøj af her. Men det er godt nok, min YouTube-penge kom i dag. Næste 2.500, jeg har betalt mit gamle mor, hvad jeg skylder. Jeg skal lige tømme lommen for snotklude af på det. Det er nemmere, når jeg har jakken på. Jeg skal lige have en frisk pakke ned i lommen her. Nemmere at tømme lommen for snokklud og plastikhandsker og alt muligt crap. Sådan der. Jeg nåede ikke at blive, jeg fik kun t-shirt, jeg nåede ikke at blive våd sved. Jeg sveder allerede nu. Så jeg kunne godt have tænkt mig at hæve 1.000 kroner, så havde nogen, det kan jeg altså ikke gøre, for så har jeg jo ikke så mange penge online. Nej, penge på min bankkonto. Jeg skal lige have mine læsplaner på. Husnæs. Og læsplaner på. Smider lige alle de der snopklude ude i køkkenet her. Det skete lidt der, og så snubler jeg over det. Jeg skal lige have de her plastikbukser af her. Min sko må lige vende. Jeg har underbukser på indenunder selvfølgelig. Men jeg har ikke lyst til at filme det. Der kan jo hænge noget ud af undertøj, som ikke skulle med på videoen. Sådan over. Så jeg tænkte noget, folk, hvis folk ser det. Så er det noget, de klipper ud og så bruger sig alt muligt andet. Hvis jeg lige har mine shorts på. Klokken er 1:15 nu. Jeg har lavet mit budget for februar. Der er så kun 500 kroner tilbage. Men det er selvfølgelig bedre, end der er 100 kroner eller 200. Så det er klart, hvis min elregning både stiger til 2-3.000 kroner i kvartalet, det er jo ikke kun elregning, det er også mit varme kan stige. Jeg skal lige have mine bukser på plads og sko. Det er jo ikke kun mit el, det stiger også min varme. Min nuværende drejer, den her, den drejer sig sig selv. Fordi der er sådan en motor i, den har låst fast på mine bukser eller sådan. Jeg har også set bare gå i sengen nu. Gå i seng og se Netflix. Så er jeg simpelthen sokkerne her. Det er derfor jeg har shorts på og t-shirt. Det er fordi
Jeg har jo ikke nogen sofa. Jeg ligger for det meste bare i min seng. Jeg ligger under tæt. Så er jeg klar. Jeg er klar til at lave min lille morgenvideo. Jeg så kom ind, og jeg skulle lige have tår og saft. Yes, vi kan også bare kalde videoen noget andet. Cykler til Lidl og handler efter min YouTube-penge er kommet eller andet der. I stedet for at bare hedder min gåtur. Det er jo en vigtig dag for mig jo. Jeg har fået min YouTube-penge. 2.500. Jeg skylder ikke min mor nogle penge lige nu. Det er så det første jeg gør lige for at betale min mor. Yes, lad os få lavet den der lille hål.